navn, og velkommen til den her video. Yay! I kommer. Vi er i gang med at lave mad. Det er mad. Du åbner en agurk. Sej. Mor, hvad er det nu, det hedder? Det er fordi far han er ved at skal lave tzatziki. Tzatziki? Der er noget med nogle kartofler herovre. Kartofler. Det er mig, der har spredt dem sådan ud af her. Jeg hjælper lige med at lave lidt mad. Jeg kan bare se mine ben. Hvem er det? Det er fars. Far, det er dit. Så det kan ikke være dit, når du kun få det om fredagen. Ja, det har også noget til maden. Okay. Det er fars til bøffer. Fars? Raske hakkebøffer. Se vores nye plante. Det var til nytår, der fik vi den her. Nogle fine nye blomster her. Den er helt fyldt op med blomster. Det er rigtig fint. Der er nogle tomater, der er noget der. Så må jeg ikke gætte. Hvad er det? Det er yoghurt natural, som skal i tzatzikien. Tzatziki. Hvad er tzatziki egentlig? Det er det der. Er det sådan, at de kommer til at se ud, de der kartofler? Ja. Det ser lækkert ud. Revet agurk med lidt hvidløg og noget græsk yoghurt. Jeg går ovenpå. Sejt. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor jeg synger, det er bare fordi min far begyndte at synge den, der sagde, det gør alle mine veninder på et eller andet tidspunkt. Det var min veninde Ene. Hende har vi lige haft på besøg. Det er navnet, jeg har lavet til mig selv. Det er mit navn. Det er sådan, hvor vi på et tidspunkt skal have et loppemarked, så sælger vi navne. Der står den Mia, der er Augusta. Så laver vi bare navne, og så sælger vi navne på loppemarkedet. Så kan man få sit navn. Jeg har lavet den her. Min veninde Ene har lavet den her. Jeg har lavet den her. Men jeg tænker faktisk, at jeg gerne vil lave nogle flere. Jeg tænker, at der er et sted, måske kan stille jer. Håber, I kan se, hvis jeg overhovedet kan se. Jeg tjekker de hurtigt, hvis jeg hurtigt skal sådan gøre her. Så stiller jeg bare lige op ad væggen. Jeg tænker, at jeg vil lave lidt flere navne. Et lidt kort navn, så tænker jeg faktisk, at jeg vil tage... Jeg tager... Elina. Nej. Jeg har en ven, der hedder Elina. Hun går i min klasse. Hvis ikke I ved det. Elina. Og så, hvis I kan se, så er sådan en tegn med dem her udenpå. Det har jeg mange af. Der er faktisk nogen her. Ja. Elina, jeg tænker, jeg vil bruge den her forsker rundt om. Det går jeg bare i gang med. Hvis ikke allerede de vidste, så har jeg altså et hamster. Pina er lige blevet væk. Eller nej, hun er ikke blevet væk. Vores fætter har fået hende. Den er det ud indtil videre. Jeg synes, det er rigtig fint. Jeg tænker, det var det. Så skal jeg bare lige hurtigt lave nogle prikker. Så når mine prikker, så mener jeg sådan nogle der prikker. Lidt mærkelige prikker. Bare sådan nogle prikker rundt omkring. Ikke sådan dyt, bare sådan dyt. Sådan ser det ud. Jeg kan lige komme lidt tættere på. Her kommer jeg. Jeg prøver sådan lige alle vinkler, så jeg kan se det. Så er det i hvert fald det. Sådan ser det ud. Det var faktisk bare alt for den her video. Så er den lige. Hej hej.